Hej og velkommen til Sportsboys kanal. Vi hopper på den rigtige og bedste kanal. Så nu skal vi lave part 2 af shoot the showdown. Jeg skulle lige til at sige bottle. Ja, så I kan se der. Skolen der, og Alex har 1 point. Mig og Robert har 0. Og part 3 kommer på Boys kanal. Og vi har 5 skud hver. Så ja, lad os bare gøre det. Triple! Eliminated. Okay, alle sammen, som I så ramte jeg, og jeg har 2 point, og jeg fører. Og Alex har 1, og Robert han har ikke ramt de her begge 2 parts, så han er desværre ude. Det er vi meget ked af, men sådan er det. Yeah. Og han skal nok være med i det andet, hvor vi skal sparke igennem i en ring, med det først senere. Så ja, det her var part 2 på Sportsboys kanal, og vi hopper videre til Boys kanal finalen mellem mig og Alex, så ja, lad os gøre.